sammen, og velkommen tilbage til min kanal, hvis du er ny. Hej, jeg er Cassandra. Jeg sidder med Medin, fordi jeg tænkte, at det kunne da være meget hyggeligt. Jeg tænker, at jeg skal begynde at lave sådan en konfirmations... hvad hedder det? Serie. Sådan en konfirmationsvlogs, konfirmation DIYs, sådan ønsker, ligesom den her video og sådan noget. Men som du kunne se, at du trykkede ind på den, altså du kunne se titlen, ikke? Så skal jeg lave en mini-konfirmationsønsker. Og jeg har dem herovre, så jeg kigger lidt til siden nogle gange. Så sorry for that. Og det står i prioriteret rækkefølge. Det første jeg har ønsket mig, den hund. Det har jeg ønsket mig i snart 5 år, og jeg er stadig på det. Og jeg har ønsket mig præcis en Shih Tzu eller en Malteser, fordi de er allergivenlige, og jeg kan ikke tåle hunden. Så har jeg... okay, det er faktisk en sjov historie, fordi jeg har ønsket mig penge. Sådan, lige meget om man ønsker sig penge eller ej, så får man penge. Så jeg tænkte, at jeg ville lade med at ønske mig penge, fordi så fik jeg ikke for så mange penge. Men så for det første, så har jeg været sådan, nej okay, jeg vil faktisk gerne have penge alligevel. Og så for det andet, fordi at jeg vil gerne være udvekslingsstudent, og der skal jeg selv betale noget af det, hvis det er. Plus jeg lige skal foretage min mor. Men ja, det er nemt. Så har jeg ønsket mig et Canon EOS 750D. Og det har jeg ønsket mig, fordi at jeg har set, det er sådan et godt kamera, og jeg har været og kigge på sådan valgt nogle andre YouTubere, de sådan bruger. Og de virker til, at der var ret mange, der brugte det. Ja. Yeah. Jo, og så har jeg også tænkt mig for nogle af pengene at købe en rød mikrofon. Jeg ved ikke helt hvorfra endnu, men jeg har bare en rød mikrofon. Men ja, det virker til at være meget på kamera. Så har jeg ønsket mig at komme på scenekunstcamp. Det er sådan... camp for scenekunst, og scenekunst det er teater, dans og sang. Så jeg ønskede mig sommercamp til vi unge, og det er sådan noget, hvor der er nogle forskellige camps og sådan noget. Nej, workshops. Sådan noget fotoworkshop, indretning workshop, makeup workshop, alle sådan nogle der ting. Mad workshop, tror jeg, så. Okay, det her det er en lidt underlig ting, fordi der er mange, der er sådan bange for deres taler til deres konfirmation og sådan noget. Sådan, der bliver sagt nogle pinlige ting og sådan noget. Men jeg har ønsket mig en tale, fordi jeg kunne ikke godt tænke mig taler. Ja, så har jeg i hvert fald ønsket mig at tale bare ligesom for at vise, at jeg rigtig godt vil tale til folk. Så har jeg ønsket mig sådan si-parfume. Ikke den der sorte eller gule en, fordi det er sådan de ekstra kraftige. Det er ikke dem, det er bare sådan helt normalt si, den der lyserøde ding. Så har jeg ønsket mig planter. Det er bare sådan nogle store planter, ikke sådan nogle her små planter, fordi dem kan jeg selv købe, men sådan nogle store planter, sådan nogle, sådan, måske sådan, der går mig hertil eller sådan noget, når jeg står op. Så jeg ønsker mig et Instax minikamera, eller bare Instax kamera, sammen med et abonnement på Vi Unge. Nej, jeg så, at Vi Unge havde et abonnement, hvor det var, man kunne få, jeg tror det var 4 numre, samtidig med et Instax kamera til den pris, som kun et Instax kamera koster. Så jeg ønsker mig en O-ring, tror jeg, jeg har skrevet, jeg skal lige se. En oval, oval ring silver fra Garber. Ja. Så her kommer vi til Instax minikameraet, som jeg har ønsket mig. Eller Fuji Instax minikamera. På det. Og farven, det er sådan blå, lyserød eller hvid. Så jeg ønsker mig en ansigtsbehandling. Fordi at jeg tror, at fra nu af, så kan du begynde at komme bag med bumser. Yep. Så jeg ønsker mig en B-ring silver fra Garber også. Så jeg ønsker mig en Kenzo t-shirt. Så jeg ønsker mig sådan en gul Calvin Klein punkt, og jeg synes den er så mega pæn. Og det er også en ting, hvor jeg tænker, at nu skal jeg mig selv, hvis det er. Ja, sådan, eller køber jeg selv, hvis det er, jeg ikke får den, fordi jeg synes simpelthen, at den er så fin. Jo. Så jeg ønsker mig Copenhagen Air Expression, eller hvad det er. Det er der, hvor man kan flyve i det der rør. Okay. Så er det forkert, du? Okay, hvor man kan flyve det der rør. Yep. Så har jeg ønsket mig et vloggingkamera, et Canon PowerShoot G7X. Jo, så har jeg ønsket mig en tur, så der er et gavekort til desserthuset. Fordi at jeg kunne godt tænke mig sådan crazy shakes. I ved det der, jeg kan prøve at sætte billedet ind. Det er sådan mine shakes, men som er sådan virkelig ekstreme. Så de hedder crazy shakes. Nå, så har jeg ønsket mig et termokrus. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg selv har købt. Ikke selv har købt det, fordi det koster kun 30 kroner eller sådan noget. Men ja, så har jeg ønsket mig et make-up spejl med LED-lys, fordi at lige nu, der bruger jeg det her spejl, når det er, at,
Så har jeg ønsket mig nogle Will Technique børster, fordi jeg synes det er lavet til, at de er mega gode, og der er rigtig mange, der har dem, og jeg synes også, de er meget fine, sådan designet. Men jeg synes, de er lidt dyre til, at jeg selv købte dem. Så har jeg ønsket mig en juice kur, enten sådan en, hvad hedder det, 5-2, sådan, hvor det er en uge, så det er 2 dage, hvor man skal gøre det. Eller også en dag, eller 2 dage, eller 3 dage, tror jeg det. Jo. Så har jeg ønsket mig en daisy ring, sådan 11 mm. Så jeg ønskede mig Laura og Maries flettebog. Jeg har allerede den ene. Jeg er rigtig glad for den, jeg har, kan man sige. Så derfor vil jeg gerne have den anden også. Så jeg ønsker mig et sengetæppe, fordi jeg... Ja, yeah, det ved jeg ikke. Så jeg ønsker mig en masse makeup. Ellers jeg kan også godt være, at jeg bare får gavekort, og så bruger mine penge på det. Eller hvis jeg får gavekort til Matas eller sådan noget. Så jeg ønsker mig scrunchies, fordi... I love scrunchies, men jeg synes bare ikke, jeg gider at give sådan 40 kroner for sådan en lille hårelastik ting. Ja. Så ønsker mig Daisy øreringene, også 11 mm. Det er en pilgrim ring i gold. Ja, jeg kan lige se, om jeg kan sætte billeder ind. Så ønsker jeg mig sådan 3-1 gaveæske ting fra Formulier med 3 forskellige, og den ene. Den der Best Face, tror jeg, den hedder. Den skulle være mere god mod sådan teenage ud og sådan noget. Så har jeg ønsket mig et spil, som hedder Tøsemiddag, som er sådan... Det er ikke et spil, man kan vinde og tabe og sådan noget. Det er sådan en blanding af SP eller K, og jeg har aldrig, sådan som jeg har forstået det. Ja. Jeg ved ikke, om man skal være lidt ældre, fordi der er måske også nogle spørgsmål og sådan ting, som jeg ikke er gammel nok til. Men jeg har sådan, det er sådan nogle spørgsmål, og nogle af spørgsmål er bare sådan spørgsmål, som jeg godt kan svare. Ellers kan man altid gemme det. Ønskede mig oplevelsesgavekort? Ja, det har jeg bare. Okay. Jeg skulle have falske briller, fordi at jeg var simpelthen så glad for at gå med mine andre falske briller. Og jeg havde endelig fået sådan, taget dem sammen til faktisk at bruge 70 kroner på dem. Og jeg, normalt så gider jeg ikke bruge sådan, så mange penge på sådan noget, ikke? Så jeg var rimelig stolt. Og så smadrede jeg dem i en musical, fordi jeg kom til at sætte mig på dem. Jeg tog et bælte. Et helt normalt basic sort bælte, fordi jeg har ikke bælter. Og jeg synes, det er rigtig irriterende, fordi alle andre har bælter. Jeg har ikke nogen bælter. Det er lige fordi, jeg har brug for et bælte, men det er bare det gør meget som gør sådan, så ikke bare lige, man har sådan en bluse og en buks på. Lige for sådan noget ind, ikke så samme smyk og sådan noget. Så tog jeg chokolade, lidt chokolade med. Så har jeg tog mig en meget enkel sådan grå noget, fra Villa. Ja. Yeah. Så har jeg tog mig nogle forskellige ansigtsmasker, fordi at jeg kunne godt tænke mig sådan at prøve det forskellige og se sådan, hvad der virker og hvad der ikke virker og sådan noget. Og så kan jeg jo blive ved med selv at købe den, hvis den bliver okay. Og så vil jeg tænke mig at øve mig på at flette, så jeg ønsker mig sådan en hårdukke. De er ret dyre, de koster sådan 500 kroner eller sådan noget. Ja. Yeah. Så har jeg ønsket mig nogle forskellige covers. Jeg synes, de der covers for Play, de er mega pæne. Men ellers så bare cover til telefonen. Så har jeg ønsket mig nogle forskellige øreringe, og så har jeg sat sådan 4 forskellige slags ind. Inden på sådan... Jeg kan lige se. Se, jeg sidder sådan her, ikke, med min iMac, og så kan jeg sådan se det derovre. Ja, så havde jeg sat sådan 4 forskellige idéer ind. Så har jeg sat sådan 4 forskellige idéer ind, så for eksempel sådan, kan prøve at læse min stil, eller hvad man siger. Så en keyfinder, fordi jeg er rigtig dårlig til at passe på mine negler. For eksempel så, nu har jeg smidt mit kreditkort væk, inden jeg allerede havde brugt det, så... Det er ret godt, ikke? Ja. Så har jeg ønsket mig sådan her nederdel, sådan en lang nederdel. Jeg synes, det er sådan en virkelig fin sådan Vesterbro hippie veganer style. Ikke at jeg hverken er veganer eller hippie eller sådan noget, men yeah, I like that style. Så jeg ønsker mig, at de har ansat bag nogen. Har lidt smagt dem, men jeg synes, de er meget fine. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til at smage dem, de er bare til pynt. Det er lidt underligt, ja. Men det er det chokolade, jeg ønsker mig. Det kan man altså spise. Jeg kan altså spise det. Okay, så har jeg sådan her book, save, bogskrig, ting. Jeg kan også lige sætte billedet ind et eller andet sted. Yep. Og så har jeg sådan en håndsmykke, som jeg fandt i H&M. Og det er sådan her, agtigt. Godt forklaret, ikke sådan der. Og den sidste ønske, jeg har... Øj, mine fødder, de fryser. Det er sådan en langærmet... Ja, godt forklaret igen. Actually, ja, yeah, jeg har sådan... Hvor mange skal jeg have? 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 4, 14, det er 28, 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 59, 59 ønsker hejer. Så ja, det var godt. Altså, der var det ikke med 59, så jeg havde regnet forkert. Det ville være lidt underligt. Eller akad, eller hvad man siger. Nej, ikke akad. Hvorfor skulle det være akad, jeg havde regnet forkert? Okay, jeg tror bare, vi slutter den her video. Shit, det var min nejlakker. Fordi vi ser med. Jeg håber, du vil give videoen en like, subscribe og klik på klokken. Og så er det bare mega fedt, fordi ja, nu kan vi da lige lave sådan en her, fordi jeg ved ikke rigtig hvorfor. Men ja, jeg har ikke engang en elastik, fordi jeg er dum. Okay, ja, yeah, that's great, but goodbye.